Foreningen Fæstningsbyen Fredericias Venner har netop doneret et større beløb til KFUM Soldater Hjem. Vi har jo startet i den lille forening, der hedder Fæstningsbyen Fredericias Venner. En ny tradition for os. Vi har taget over på at arrangere nytårskoncerten med Smuk, Slesvigske Musikkorps. Og i år var det så med Dorte Gerlach som gæstesolist. Og det gik så godt, at vi havde et fuldt udsolgt eksercerhus. Og på den måde gav det også et overskud. Men foreningen Fæstningsbyen Venner er ikke sat i verden for at lave overskud. Vi er sat i verden for at forsvare og værne om Fredericia som en garnisonsby. Så de her midler besluttede vi i bestyrelsen, at de skulle altså doneres til et for os godt formål, der mindede lidt om vores formål. Og er der nogen, der værner om vores garnison, så er det altså KFUM, Soldaterhjemmet i Fredericia, som laver mange gode aktiviteter, både for soldater og veteraner. Og dem valgte vi at give en donation på 29.400 kroner.